Så rykker man ind. Ret ind med små bitte skridt. Små skridt frem og tilbage. Så man står i fuldstændig lige rækker. Jeg skal kunne se her. Kig til højre, kig til højre. Alle kigger til højre. Jeg skal kunne se hernede igennem, hvis jeg kan. Det står jeg ikke. Det er galt her, kan jeg se. Ving mod højre, ret ind efter sidemanden. Ving mod højre, ret ind efter sidemanden. Ja, bliv stående og kig mod højre, indtil de andre ordre. Se, lige ud. Op her og lommeslag. Det er anden gang. Næste ordre, der kommer, det er venstre op. Og på venstre op, der drejer I hele kroppen 90 grader i den retning. Og det gør man så ved at hvile på venstre hal og på højre tog. Og så gør man det i 2 trin. Jeg siger venstre op, så drejer man og stamper på. Og I vil gerne lige ud på gangen. Altså venstre hal, højre tog. Så, kig her, gør med alle sammen igen. Kig fremad. Alle sammen fremad. Venstre op. Så gør I samme flot. Venstre op. Så skal I gerne kigge den vej over. Jeg skal 2 gange nu. Venstre op. Ja, så kommer det nu. Venstre op. Vi skal mødes som møllen om et kvarter, skal vi ikke? Det. Så er det første værter om 2 minutter. Det værter om 20 minutter. Og den unge mand her vil fare vildt på vejen, fordi jeg ikke kan venstre og dernede her. Det er julemølle. Og derfor kommer man fra så kom. Det er i forhold med det. Og når man marcherer, så kommer man i sang, og så kommer man fra en sang. Den tager vi lige samlet for at se, vi kan. 1, 2,